Nu skal vi hen og smage på suppen og finde ud af, om den er blevet god eller dårlig. Vi har ventet meget lang tid, så jeg er faktisk ret spændt på, om det her det bliver lækkert. Så lad os gå hen og smage på den første suppe. Den her år, den er jeg jo meget spændt på, for Kim var jo ved at koge sin kylling. Det har jeg aldrig set nogen koge en kæmpe kyllingfilet til en suppe. Så hvad er forklaringen bag det? Ved du hvad? Jeg synes bare, du skal kigge på sagerne og så hoppe ned i. Der er jo simpelthen alt i, der kan være. Hvad var det galt? Det tager vi senere. Jeg tror, vi går videre.